Velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan I får jeres egen Joomla testserver på jeres computer derhjemme. Og det første vi gør, det er, at vi går til joomla.org under Extensions og under Tools, Standalone Servers. Og her kan vi så finde den her. Og jeg har valgt at bruge den her, der hedder Movamp Joomla 1.5.5. Og det er en pæn lang vej, man skal på med klik til forskellige sider for at få lov til at downloade den. Men vi må bare tage det, som det kommer. Og jeg vælger det øverste link her, Movamp Joomla 1.5.x. Og her vælger jeg Download. Og så vælger jeg den øverste 1.5.5. Og her vælger jeg Files. Og så trykker jeg på det link, der kommer. Og jeg gemmer, og i mit tilfælde, der gemmer jeg under hentede filer. Jeg er færdig med de her 2 vinduer, så dem lukker jeg bare. Åbner mappen og dobbelt-tapper på filen for at pakke den ud. Og jeg bruger et program, der hedder WinRAR til at pakke ud med. Det kunne lige så godt være WinZip eller Windows selv for den sags skyld. Godt, jeg har fået udpakket mine filer, og de har lagt sig i en map her, der hedder Movamp Joomla 1.5.5 en-fr. Og det eneste man skal gøre, det er at dobbeltklikke på filen her, Movamp. Så får vi hernede i højre hjørne et nyt ikon. Det hedder Movamp 0.5. Det højre klikker jeg på, og så får jeg den her lille menu, der er på fransk. Og på den øverste menupunkt, der vælger jeg også det øverste submenupunkt. Så får vi den her side frem, hvor vi har nogle forskellige valgmuligheder. Vi kan gå til frontenden på vores testserver, eller vi kan gå til backenden, altså administratordelen. Alle passwords her, det står i øvrigt hernede, det er admin. Så min bruger er admin, og mit password er admin. Jeg har trykket på det øverste link, og for at gøre det lidt let for mig selv, så vælger jeg lige sprog her til English. Admin. Og admin igen. Og så logger vi ind. Og vi har engelsk backend, eller administratordel. Det første jeg gør, det er, at jeg lige går ned og ændrer sproget på både frontenden og backenden til engelsk, så vi er fri for at skal igennem den seance hver eneste gang, vi skal ind og lege med vores server. Det var stort set det. Hvis vi vil se frontenden, så trykker vi bare her på Preview, og så får vi vores frontend op med engelske tekster, som man normalt ser sådan en Joomla, når man installerer den. Det var det, jeg ville vise i den her lille lektion. Tak fordi I kiggede med. Som altid, så kan I se dem i dobbelt kvalitet på www.ingvej34.org. Tak for i dag.